Ej, jeg skal slå en prut. Må jeg godt, fordi vi er ude i naturen? Ja, i modsætning til, når du gør det i vores bil. Jeg har... Vores bil, når vi kører i bil. Jeg har... Du lukker os alle sammen. Jeg har lige lavet en lille fis. Og den... Det er en del af mit bålprojekt, det her. Karoline og Lasse er blevet sendt 24 timer i skoven af Discovery Plus og Kanal 5, da de har premiere på deres nye tv-program, De Uduelige. Et program, hvor 6 kendte danskere er taget på spejderlejr for at dyste om duelighedsmærker i kampen om, hvem der er bedst egnet til at klare livet i naturen. Nu er det blevet Karoline og Lasses tur til at prøve kræfter med naturen og duelighedsmærkerne, når Discovery Plus og Kanal 5 tester, hvem er Karoline og Lasse, der er den mindst uduelige. Ej! Jeg har brug for din hjælp. Det brænder! Ej, hallo. Jeg kan ikke. Nu skal vi simpelthen lave et bål. Et duelighedstegn, der handler om at tænde ild, men ikke bare tænde ild. Vi skal jo åbenbart gøre det på en kreativ måde. Jeg har studeret mig frem til, at man simpelthen kan bruge en gennemsigtig pose med vand i, og så kan man bruge solens stråler til at reflektere ned i, og så kommer der ild. Jeg ved sgu ikke, om jeg bare skal gå fuld psykopat på den, og så bare deodorant, lighter og noget husholdningssprit. Fanden får man lige hugget den her, ikke? Altså på de billeder, jeg har set, der var det ligesom om, at det bare sådan... Det satte sgu bare ild. Hvordan går det med dig, Karo? Jamen, fremragende. Jeg tror altså ikke, vi får mad i dag. Jeg slog lige en prut igen. Jeg kan mærke, at det her det går en vej. Sådan der. Bare rolig. Jeg laver ikke en menneskelort på mit bål. Det er ikke der, hvor jeg vil hen. Fuck, det her det bliver rigtig pres. Åh, vent lige. Jeg skal lige have ild. Eller blod til mine ben, ikke ild til mine ben. Lille Thomas spøgelse. Det burde holde. Så har jeg fandme ild. Har du? Jeg har ild. Mener du det? Ej, jeg fik ild. Har du ild? Der var ild. Nej, Kav. Jo, der var ild. Der er ild, når der er gang i dit bål. Ja, ja, okay. Eller så kan jeg da også godt bare lave ild. Nu. Far, meget brandfarlig væske. For helvede. Hvorfor kan den her fucking lighter virke? Det her, det er helt klart et kæmpe trick. Jeg har simpelthen ondt i mine ben. Jeg kan mærke, at det her, det er et dårligt projekt. Hold nu op. Ideen var god. Hold nu op med at give op. Pas nu. Ej, det er jo overalt. Jeg tror også, at jeg er bange for at sætte ild til mig selv lige nu. Altså, jeg har... Det brænder! Du har lige badet dine hænder i husholdningssprit. Altså, du skal ikke komme her og bestemme over mig. Nu, du... Du vil have noget, du ja, går det derude. Men jeg kunne ikke få ild med det her lort. Men du kan jo ikke bare give op. Jamen... Altså, det er jo ikke min skyld. Altså, hvad er det, du havde tænkt dig? Har vi kun én rulle toiletpapir med? Jeg har i hvert fald ikke taget mere med end det der. Ej, har vi kun én rulle med? Ja. Ej, det mener du ikke? Jo. Jeg har gang i noget her. Du skal ikke komme ud og lægge Nej, jeg kigger bare. Jamen, så sæt dig ned og kig. Okay. Jeg skal ud i solen, mens den er her, kan man føler mig. Men du klarer den ikke. Du klarer den ikke. Jeg giver op. Jeg gider ikke mere. Det gider det ikke. Det blev ikke... Så begynder at ryge lidt hårdere. Ja. Det begynder at ryge lidt nu. Ja, stille over. Lige... altså helt seriøst. Lad være med at stikke dit hoved ind over. Jeg er så bange for det, at det bare siger... Men det gør det jo ikke. Så er der altså ild. Jeg elsker at være i naturen, Kav. Det er lige skal bare sige. Det er ikke første eller sidste gang, jeg skal herud. Altså, jeg forstår jo ikke,
hvordan at Lasses måde var kreativ. Det var kreativt! Og jeg ved ikke, hvad Caroline hun har sagt i det her telt, men jeg laver en mumie af toiletpapir. Og så kan det måske godt være, at Caroline hun har taget et eller andet, det ved jeg ikke, akvarie med. Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes bare, det vigtigste herude, det er, at vi får ild. Det tror jeg faktisk lidt, jeg gør. Jo, jeg tror faktisk, du er lidt misundelig. Nej. Det tror jeg faktisk lidt, du er. Fordi jeg synes bare ikke ægte, at din måde var kreativ. Altså, du brugte bare tændsprit. Nå, men hold nu op. Jeg byggede det op som klodsmajor. Ja, rundt om. Shit. Oh, satan. Men det er jo ikke en kreativ måde at tænde ild på. Det er det sgu da. Det er jo ikke, fordi du har brugt en flintesten til at tænde det op med, eller... Nej, for jeg vil gerne have mad i aften. Og jeg ved ikke, hvad der har lavet pål, der er fuldstændig vanvittigt. Helt seriøst. Jeg mener det. Det er jo perfekt, det her. The Voice. Danmarks hitstation.